Så er klokken 10. Vi er på, drenge. Så blev det første dag, kan man sige, i forhold til, at folkeskolerne og daginstitutionerne er helt lukket. Og vi starter ud med vores lille online tegnskole. Vi har selvfølgelig været i gang et par dage, ikke? Vi skal jo selvfølgelig også sige hej. Vi skal sige hej. Velkommen til. Velkommen til. Og så skal vi lige fortælle, hvem vi er. Jeg hedder Jimmy Holstebro. Jeg hedder Felix. Jeg hedder Silas. Og du hedder Silas, ja. Og vi er hjemme ved os selv, for vi er jo ligesom de fleste andre, så sidder vi i en slags karantæne hjemme. Og vi skal ikke ud og lave lejertal, vi skal ikke lave alt muligt andet. Vi tegner og kan godt lide at tegne, så vi har tænkt, at det her det var en god måde at lave noget sammen på, uden egentlig rigtig at lave sammen. Så det håber vi selvfølgelig, I vil være med til. Og vi har lavet et par film her både lørdag og søndag. Og tusind tak for alle kommentarerne og alle delingerne og alle likes og sådan noget. Det er vi mega glade for. Og så er vi super, super glade for alle dem af jer, der har lagt billeder ud af det, I sidder og tegner. Det er så fantastisk. Det vil vi gerne have meget, meget mere af. Og så kommenterer I også rigtig meget på, hvad I godt kunne tænke jer at se, vi tegner. Og det samler vi selvfølgelig op på. Der er nogle af jer, der har sagt, at vi skal tegne Antboy. Antboy er for eksempel faktisk ham, som laver Antboy. Han hedder Erik, det så vi den anden dag. Det glæder vi til. Han er på listen. Ham laver vi ikke i dag. I dag er der nogen, der har spurgt til, om man kunne lave nogle simple mennesker. Så i dag laver vi et simpelt menneske. Vi laver sådan et stjernemenneske. Ja? Og så laver vi en hund. Det er der også flere, der har spurgt til. Ja, må jeg få den spørgsmål. Og så tegner vi til sidst. Kan I huske, hvem? Hvad er det, vi har aftalt? Tandløs fra dragerne også. Og Max, bagefter, så går vi op og gamer. Der var lige endnu en Fortnite-aftale. Godt, men lad os komme i gang. Jeg har også på forskellige forespørgsler, har jeg sørget for, at det bliver lidt lettere måske at se, når jeg tegner. Så laver vi lidt forskellige ting, så det bliver nemmere. Vi har taget et kamera på her, så det bliver lidt nemmere at se, når jeg tegner de ting, jeg skal tegne. Og i eftermiddag, når jeg engang har fået styr på det hele, så begynder de første filer at blive lagt ud med tegninger, som I kan hente, og så kan I bruge dem til at farvelægge. Okay? Sådan at folk de kan lave deres egen lille malbog hjemme. Men lad os... skal vi ikke bare komme ind? I kan se, at vi har lidt forskellige kameraer på. Vi har også et ligesom kamera her, så I kan se, hvordan vi sidder og ruder her ved bordet. Det er ren hygge, og vi har, som vi har haft de andre dage også, så har vi et live cam, som vi lige kan køre lidt rundt. Især når man ligesom skal se, at drengene de tegner. Så laver jeg lige lidt noget fikst noget, så I kan se alle tegningerne på en gang, når vi går i gang. Perfekt! Men vi skal tegne et stjernemenneske. Kan I huske, dem har vi tegnet før sammen. Kan I huske, hvordan sådan et det ser ud? Sådan. Kan vi lige prøve at se, hvad han har. Han har en idé. Det er lige præcis noget af det der. Lige præcis det der. Hvem, kan I huske, hvem ham der han ligner? Kan I huske, hvem han ligner? Han der var Svampebob Firkant. Lige præcis. Det er Patrick. Svampebob Firkants ven. Men kan man sige, hvis vi lige tager ned på det her. Så starter vi med at lave sådan et stjernemenneske. Det består faktisk af to ting. Det består af en cirkel. Måske nemlig her. De du har lavet det sådan her, men dem jeg laver, og så laver det sammen med faktisk sådan en her. Men så er det den der, jeg ikke kan tegne. Er det rigtigt? Men så øver vi os faktisk bare lidt. Ikke? Men den ser jo ikke sådan her ud. Den ser jo sådan her ud. Det bliver til sådan en her, hvor vi tegner hovedet. Og så tegner vi sådan en krop her. Og så har vi en stjernemand. Og han er rigtig, rigtig fin. Nej? Men hvad er det der? Det er plus. Det er fordi, jeg siger, en cirkel plus en stjerne er lige med en stjernemand. Kan I prøve at tegne sådan en? Men jeg kan ikke tegne sådan. Er det rigtigt? Prøv at se her. Så viser jeg, hvordan det gør. Og det er faktisk meget godt. Man starter hernede ved et-tallet. Ikke? Så kører jeg op til spidsen heroppe ved nummer 2. Og så kører jeg herned til nummer 3. Så ligesom lave en bjergtop. Kan du se det? Ja, prøv at gøre det. Ja. Det er ligesom bare et bjerg. Yes. Og så ned. Boom. Og så hernede fra nummer 3, så kører jeg lige herop
Sådan der. Perfekt. Så skriver vi nummer 4 her. Og så laver jeg en lige streg hen over der. Jamen, det er så perfekt. Så skriver jeg nummer 5 her. Og så tager jeg herop fra den streg her og kører helt ned til nummer 1 igen. Yes. Synes du, det der? Frederik, kan du tage min der? Sådan her. Skal vi se, hvordan tror jeg, at jeg har en tegning? Nej. Næsten. Ja, den kan godt, den kan godt være lidt svær. Men skal vi prøve, skal vi prøve at se, om vi kan lave dem, hvor det kun er hovedet og kroppen? Er det? Ja. Man kan lige sidde og øve sig lidt i at lave nogle af, dem her. Det gør nemlig ikke noget. Så kan man også, også klar til jul, når man skal lave rigtig mange stjerner. Ja. Så er det en. Perfekt. Men vi skal jo lave stjernemanden. Vi skal jo ikke lave den her. Vi skal jo lave stjernemanden. Så prøv at tegne cirklen først. Cirklen først. Perfekt. Og så tegner vi den ene tak ud her. Kom politiet efter en kop kaffe. Og det kunne da være hyggeligt. Ja, sådan der. Og så den anden tak som den første ben. Ah, ja, og så det andet ben, den anden tak. Sådan, Silas. Perfekt. Og så den sidste arm. Og så tegner vi ansigt på. Ja. Min er blevet grim. Nej, den er faktisk rigtig, rigtig fin. Og så kan man gøre, så kan man sige, okay, det ligner lidt en mand. Så kan man gøre sådan her. Så kan man lige putte lidt pandehår på. Og en hestehale. Og så har man faktisk tegnet en dame. Smart, ikke? Det synes jeg i hvert fald er mega smart. Og den er god til både voksne og børn. Og så fælles den er der. Den er simpelthen noget vildt. Perfekt. Og det blev til en pirat. Hvordan tager man pirat, er det? Ja, hvor en kat. Ja, sådan er. Det er rigtigt, den gang den er. Ja, det tænker jeg, det er rigtigt. Det er en god pirat, er det i hvert fald. Perfekt. Og der kan man jo fuldstændig, selv bestemme, hvad det er, man har lyst til at tegne, og hvordan... Men vi har en kig, vi har faktisk en kig, vi har lige kig, men det er godt. Vi kan holde lige så stille på den her, så der ikke nogen bliver søsyg. Sådan er mega sej pirat tegnet, Felix. Mega godt. Lad vi køre lidt tilbage her. Se der, kameraet. Ja. Vi skal nok lige vise, hvordan det hele ser ud, ikke vi gør bagefter. Perfekt. det var første tegning. Har du ondt i ryggen? Ja, det gør jeg. Det gør det. Så vil vi gerne vise jer, hvordan man tænker, man kan tegne en lille hund. Det er nogen, der har spurgt til. En hund. Ja. Og så har vi lige proppen. Den starter selvfølgelig med hovedet. Ja, det gør vi. Og nu vil jeg lige vise jer noget. Det kan godt være, at det bliver en lille smule svært at se. Men det er faktisk overhovedet ikke sådan, du skal. Du må ikke sætte tegn på dit tøjskin. Det er lidt fjort. Det er faktisk ikke snyd, men man kan jo tage en blyant først nogle gange. Fordi nogle gange, når man tager den sorte tus og starter med at tegne med den, den kan man jo ikke viske ud igen, hvis man kommer til at lave en fejl. Det kan man med en blyant. Så hvis man har en blyant og et viskelæder, så er man rigtig godt på vej. Og der kan man tage, og så kan man starte med at tegne det op med en blyant, og så kan man tegne det op med en sorte tus bagefter. Så kan man lige viske blyantstregen ud, hvis man synes, man har lavet lidt for mange af dem. Og så kan man farvelægge den bagefter. Ja. Skal vi prøve at gøre det med en blyant, for den kan måske være en lille smule svær at se. Så hvad hedder det? Så jeg tegner det med en tus, men I kan tegne det med en blyant. Ja. Er I med på det? Så kører vi lige her igen, så man kan se, hvad jeg tegner. Men det er rigtigt, Felix sagde, sådan en hund, den starter jo med... Et hoved. Ja, vi starter lige med snuden. På den her hund i hvert fald. Så tegner den sådan lidt en slags cirkel. Og så tegner vi lige her rundt om her. Det nu er vi ved at lave her, hvor munden den er. Og så går den ned sådan her. Så har den lige munden sådan her. Whoopty, ikke? Så kan du godt se, at allerede det ligner lidt. Og så kommer der lige et hoved på munden. Og så kommer der et par øjne. Og nogle øjenbryn på munden. Og så skal den her, så har de sådan nogle store ører. Sådan hunde. Hvor er munden? Munden, den har jeg lige tegnet. Og så sætter lige på, så vi kan følge med i, om der er nogen, der skriver noget til os. Det vil vi gerne. Hvis I, der er flere, der er klar, de er klar sammen. Jeg ligner med en æb.
ligner det lidt mere en abe. Men nu tager, så tegner vi jo kroppen på. Så laver vi lige sådan lidt sådan her ud der. Og det gør vi også en anden side. Sådan lidt ud her. Det bliver lidt en tyk hund, men det gør ikke noget. Men der. Vil du gerne lige have lavet sådan der, eller? Nej. Hvad så? Jamen, det er fordi, der er sådan noget fint med det. Nå, det dækker vi lige. Sådan der. Det er okay. Og der det tegner også ud på stregene. Ja, det gør ikke noget, når man tegner ud på stregene. Det må man faktisk gerne. Prøv at se her. Så tegner vi. Så skal den have nogle poler. Den ene, den går ned her. Bum lum. Og så kommer den anden. Den går herover. Bum lum. Nej. Hvorfor siger du bum lum? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det sad jeg lige og sagde. Det var også lidt fjollet, ikke? Og så kommer det ene bagben herover. Nej, jeg har tegnet forkert. Det gør ikke noget, skat. Det er lige meget. Det tegner bare en streg op. Og så laver vi lige en herover igen. Det andet bagben. Og så skal den jo have en hale. Den er faktisk lidt tyk, den her hund, men det gør ikke noget. Det er der nogle hunde, der er. Så kan man øve sig lidt der, så kan man faktisk selv bestemme, hvor tyk man synes, den skal være, ikke? Nej. Ja. Tag den alt forkert. Og så, nu viser jeg lige en af de ting, som jeg har fået koblet på, siden vi var på i går, det er, at I kan stadigvæk se den tegning, jeg har lavet, samtidig med, at vi kan sidde og lave nogle andre ting. Det håber jeg, synes, er noget mindre forvirrende end alt for meget håndhæld. Har du det på det, Felix? Den bliver fin, den der, kan jeg se. Den bliver rigtig fin. Perfekt. Godt. Jeg har også taget en, jeg har faktisk taget en anden hund med. Vi kan tegne også. Vil I se den? Jeg venter gerne på den. Men, jamen, jeg tegner sådan en lille valp med et kødben. Skal du prøve at tegne den? Okay. Er du ved at være der, Fælle? Vil I tænke? Kaffe. Og I må selvfølgelig farvelægge alt det, I vil. Vi glæder os til at se billederne lagt op ude på ude i kommentarsporen bagefter. Hvad så? Og så skal vi lige tegne bagbenene ud ved siden af. Jeg vil lige se, hvad der er Felix, han tager tegne. Felix, du må helst ikke lige gå op til bordet. Så ruller det hele lige. Den er lige her. Sådan. Så kører vi lige lidt her på Felix's. Åh, undskyld. Så skal vi til halen. Så skal vi til halen. Den bliver mega fin. Prøv at skubbe lidt til det her. Den er fin. Vi skal selvfølgelig huske at hoste ind i albueledet og ærmerne, ikke også? I stedet for at hoste ud af hende. Godt, vi tager næste hund, som er sådan en lille valp. Med kødben, jeg har fundet frem, vi kan prøve at tegne. Og så lige kameraet heroppe igen. Og den, for tit når man tegner børn og dyrebørn, så tegner man hovedet lidt større. For så har vi sådan en fornemmelse af, at de er små. Men vi tegner lige, den har selvfølgelig også en snude, det har hunde. Og så har den også noget, der lige ligner munden her, ikke? Og så gør vi her et par øjne. Følger du med, Fjell? Nej, okay. Er det rigtigt? Ja, og så har den lige et par ører her. Ja, det er for en hund. Ja, jeg ved. Jamen, dens nu... ting er ikke engang samlet. Er det, skal jeg lukke stregerne, er det du siger? Ja. Ja, sådan er det. Så lidt den. Ja. Sådan der. Så har tegnet lige... Hvad så, skal jeg? Det er så fint, men prøv at høre, man bliver jo ikke... Hvordan er det, man bliver dygtig til ting? Kan du huske det? Hvordan er det, man bliver dygtig til ting? Det er ved at øve sig, ikke også? Og det er det, vi gør. Det er derfor, vi har jo en tegneskole. Det er fordi, vi går i skole, så øver vi at sige, vi bedre. Og prøv at se, så tegner vi kødbenet en streg ud her. Og så nærmest sådan to cirkler nærmest. Halvcirkler. Og herover til den anden side. Du ser, hvor flat hovedet bliver. Ja. Det. Jeg tænker, det bliver okay, skal jeg. Tænker, det bliver okay. Øve. Er du med? Det er næsen. Og så de her, ja. De der nedenunder til munden. Ja, perfekt. Og så op til hovedet. Ja, og ører. Ørerne på, så. Det er flot, skal. Godt, og mens du lige tegner de der, så putter jeg lige nogle... For så kan man se her, så bliver det en lille valp. Så tegner nemlig benene lidt mindre. Her. Perfekt. Prøv at se, hvor lort det bliver. Åh, vi skal snakke ordentligt, skal jeg lige.
Sådan der. Og her. Og det andet ben her. Og den lille lungesvær. Og den lille hale. Det kan vi kun se her. Skal jeg bare lige prøv at se her, skal. Så tegner vi ned. Benen lige, lige ned, så hun streger lige ned. Ikke? Mm. Og det kødben, du vil have tegnet. Og det bliver godt. Det er mega godt. Det er mega godt. Super. Det er fremragende. Og kan man sige, det gode ved det er selvfølgelig, at man kan, man kan jo sidde og kigge lidt. Man kan jo sidde og kigge film lidt igen bagefter derhjemme. Og så kan man, så kan man tegne videre. Man vil lidt irritere med. Ved du, nogle dage, så kruller man mere papir sammen end andre dage. Og sådan er det bare. Og sådan er det bare. Ja, det er okay. Det er mandag. Det går nok. Lad os... Skal vi ikke... skal vi prøve at tegne tandløs? Skal vi gøre det? Nej. Nu vil gerne holde det håndholdt lidt. Men jeg tænker ikke lige, vi sætter det så meget på lige om lidt hår. Så tager vi det. Så lige lidt. Sådan er det. Det skal du nok også få lov til lige om lidt. Du skal på toilettet, så render du bare på toilettet. Sådan lige. Vi prøver at sætte et kamera heroppe igen, og så tegner vi lige... så tegner vi... Hvad er det nu, han hedder? Det glemte jeg lige. Vil du ikke tegne mere? Du må gerne holde sidde med, men vi sætter det ikke lige på. Vi bliver lidt rundt os, så jeg kigger på det. Men vi kan prøve at lave... ja, det gør vi lige bagefter, skat. Så gør vi det. Lige nu så kan jeg se det, Benjamin. Det er også på hovedet. Inden på. Det er også lige meget. Tandløs, han ser nogenlunde sådan her ud. Han har sådan lidt et ovalt hoved. Og nogle store øjne her. Sådan der. Så har han lige sådan et par striber som næse. Og så sådan i munden lidt som det. Så har han sådan nogle prikker op her. Så har han de her ører. Sådan der. Og lige et par knopper her. Så har han... Ja, prøv at følge med. Kan du se det? Så har han sådan lidt en lang krop. Du har tegnet noget. Er det rigtigt? Ja, du kan se, hvordan han ser ud, kan du ikke? Jeg kan ikke se det. Kan du ikke se det? Du kan ikke kigge her. Og så har han sådan en kolon. Prøv at følge med, så skal jeg. Kan jo ikke. Nej. Prøv at se her, skat. Prøv at følge med, når jeg tegner her. Og så har han lige et par ben her. Og et par ben her. Og så har han... Hvad er det nu, der er med tandløses hale? Kan I huske det? Kan du huske det? Der er nemlig noget i vejen, men så når vi tegner halen her, så har han jo kun den her på den ene side, ikke? Perfekt. Men der er faktisk en til. Ja, den er lavet, ikke også? Den har, hvad er det nu, drengen han hedder? Hikke. Den har han lavet til ham, ikke? Og så har han vinger ud her. Den bliver næsten op på det gule. Den bliver næsten op på det gule. Så har vi... Det der er okay. Er det ikke okay, tandløs, det der? Tænker du det? Vil du prøve at tegne? Nej. Nej. Men ved I hvad? Tiden er jo sådan set også... Felix? Felix, vil du ikke lade være med at slå på ruden det larmet? Tiden er sådan set også ved at gå i forhold til, at vi siger, at vi vil tegne en 20 minutter ad gangen. Vi kan lige lade den her sidde sammen med. Så kan I i hvert fald lige se, hvordan det er. Jeg vil gerne lige vise jer noget, vi har fået af en af mine gode venner, som hedder Rasmus. Rasmus, han er billedkunstner, og han arbejder med... Tag du lige den, skat. Han arbejder med at lave sådan nogle forskellige collager, og de er simpelthen så fine. Så vi har fået sådan en pakke her fra Rasmus, som er sådan noget, vi kan klippe og klister. Så jeg tænker, en af dagene... Ej, Felix, det vil jeg rigtig gerne have, du holder op med. Og prøv at gå væk, det ryster hele skærmen, når du står over den der. Prøv at gå væk, skat. Prøv lige at gå væk, skat. Felix, lad være med at lænde op den der, skat. Så tager vi, og så klipper vi et klister en af dagen. Jeg ved ikke, hvilken dag det bliver endnu, fordi der er stadigvæk rigtig, rigtig mange tegninger på listen. Men vi har i hvert fald fået den her, og det er vi mega glade for. Så Felix, du ryster hele skærmen. Vil du lige med sidde og gå den der? Så det gør vi, og det glæder vi os mega meget til. Men indtil nu,
Så vil vi sige tusind tak, fordi I kiggede med. Der bliver lagt nogle tegninger op. Og børn må gerne få slik og sodavand. Vi siger... I må gerne drikke sodavand, imens I laver det. I skøre. I har drukket te i hvert fald. Tusind tak. Og sodavand. For denne gang. Vi ses igen i morgen kl. 10. Samme tid, samme sted.